Det er to bosser. Der er to. De kaster svær efter mig. Nu hedder du Silas. Hvad gør jeg? Jeg hedder S-I-L-3-S. Er du dum eller hvad? Okay, det er du faktisk. Bare sæt os i gang, Malte. Hvad laver du? What? Der er blå græs. Blå. Altså, græsset er grønt, Malte. Nej, det er blåt. Nej, det er en grøn. Nej, det er altså blåt. Ja, græsset er da ikke blåt. Det er da i hvert fald heller ikke 100% grønt, vel? Nej, det er da heller ikke. Det er også sådan cyan-agtigt. Det er ikke helt cyan, men agtigt. Det er ikke helt cyan, men det er agtigt. What, der er lov monstre? Ej, men det er simpelthen dumt. Ej, men det er simpelthen dumt. Hvad gør den her opdatering? Kan du ikke se, Malte? Er du ikke engang lagt mærke til det endnu? Jo, men jeg ved ikke, om det er en god ting, at det ser sådan her. Ja, det er Malte. Det er det, Malte. Det er det bare. Ej, Malte, så har du selvfølgelig gået forbi en kiste, der var sort. Du ville bare sætte. Du ville bare sætte sådan. Der er kulsten nu. Ej, du må simpelthen ikke bruge den. Det er min. Ej, jeg prøver den lige nu. Du prøver den. Du bruger den ikke. Du prøver den. Ja, jeg bruger den. Ej, jeg prøver den lige nu. Det lyder som, du sagde, jeg prøver den. Men det er bare dig, der er dårlig hørelse igen. Jeg var i nemme. Der er 4 KC'er. I nemme, mand. Hvor du nem? Du er ret nem. Yummy. Men det er det yummy dummy. Seriøst lidt yummy dummy. Silas, vi skal ikke gå væk fra hinanden, okay? Okay. Det lyder ikke særlig seriøst. Du er heller ikke seriøs. Er virkelig ikke det? Ja. Lad os skrulle lidt op for lyden nu. Prøv at sige noget. Hej. Hej. Nej, det er din skyld, mit øjeklør. Fedt. Det er også bare fortjent. Det er allerede nat. Er det det, Malte? Imponerende nok. Hvordan jeg bare skulle regne det ud? Jamen, det ved jeg da heller ikke. Det er lidt sygt i hovedet. Det ved jeg godt. Gå nu væk med dig. Så er der en dummer, jeg bare kommer. Gør statuerne. Jeg er lige i gang med at kæmpe. Nå, man kan revive. Ja, hvis du ikke det. Nej, men det. Det er fordi, du ikke har spillet opdatering 1, kan jeg høre. Ja, sidst jeg spillede. Men nu er der kommet en opdatering 2. Ej, jeg slår ikke lige ham. Bare så mange Malte. Det er verdens dummeste spørgsmål, der er kommet fra dig, hva'? Ah! Ej, der er mig. Der kommer mange andre dumme ting. Nej, det var godt nok nemt. Du. Er du? Hva? Ej, så har jeg. Haha. Nu er jeg væk med dig. Nå, skal jeg gå væk med mig? Det må du også godt. Køl, jeg kommer for jer. Nej. Jeg kan lige, nogle gange så kan jeg komme kul ud og køre. Hvordan er det muligt? Det er fordi, at de har spist kul. Har de spist kul? Mm. Hvad verden er det for en verden, du lever i? Lever i den normale verden, Malte. Og hvad er det for en verden? Hvad? Bare dig, der skal lige vågne op. Det var da nogle timer siden, jeg vågnede op. Du er dum og dårligt. Du er dum og dårligt. Jeg tror ikke, der er noget, der hedder det. At dit liv er dumt og dårligt. Nå. Ja. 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 Nu mobber du. Nu mobber du. Jamen, du mobber simpelthen også mig, hva? Ja, det er dig, der mobber mig. Jeg mobber ikke dig på grund af, at jeg er mega sej. Jeg er sejere end dig. Nej. Og bevis, du ikke er sejere end mig. Jeg er, fordi jeg kunne finde på. Også en meget god grund, jeg fandt på. Hvad er det? Hvad er det, jeg lige fortalte dig? Grim sej. Lige præcis det, du ikke er. Lige præcis det, jeg er. Silas, hvorfor har du ikke løbet væk fra mig? Jeg har hjernen af det hele, og du løber bare væk. Ej, jeg er da lige her. Og hvor lige her? Lige her. Nej. Jo, det er. Nej. Jo, her er lige her. Nej. Hvad? Nej. Nej. Nu siger du stille, okay? Ja, du stille, okay? Ej, nu siger du selv, altså. Det var virkelig ikke pænt sagt. Du er bare helt simpelt stille, altså. Hva? Nu siger du stille, fordi du er dum. Jamen, det er du, der gør. Nej. Det er du, der gør med at gøre. Nu gopper du. Nu gopper du. Nej, nu gopper du. Ja, nu gopper du. Jeg ved ikke, hvor lang tid jeg skal sige det her, hva? Ja, det ved jeg faktisk heller ikke. Inden du gopper. Ja, du gopper. Hvorfor skændes vi om det her? Om den mest dummeste ting. Vi er bare dumme. Nu gopper du simpelthen alt for meget, hva? Bliver du ved? Nu gopper du, fordi du bliver ved. Til os det nat, og hvorfor er du ikke herhenne? Jeg er lige herhenne. Jamen, du burde da være her, hvor jeg står. Ja, du burde være her, hvor jeg står. Jamen, hvad har du da, der er specielt? Jeg har jern om år. Hvad har du? Jeg har jern. Jeg har da også jern. Jeg har endda en chestplate. Jeg har ikke engang nogen af delene.
Ein Schmündel mit Jahren. Ey, wo langsam. Ja, für die habe ich immer wie ein Gräbermonster. Ja, man hat das Problem. Ein Newcomer der Mann. Ja, nur hat wohl gerne eine Welle, komm hin zu meiner, verdeigen. Ja. Eine Krone da. Oh, Geld der Mann. Nein, wo man? Du Geld der Mann. Ein Boss. Ein Boss. In Cambridge, die der Gebugemann. Gebugemann. Ja. Ein Camping, ne? Okay. Was ist hier wieder? Erder. Ja, aber ich will Gott, die existiert, Silas. Ja, was? Ich will Gott, die existiert, okay? Oh wow, wann dann wirst du ja, ich wüsste. Komm, du, du. Nein! Jo, er pure. Nein! Nein! Oh. Nein! Die muss ich. Du stopper die! Nein! Nein! Stopp! Ja, dör aldrig! Stopp! Dave, du er ikke sød! Det er meget sød. Uga Buga, du er virkelig dum. Du er virkelig dum. Det er fortjent, hva'? Det er fortjent! Det var det, jeg tænkte. Det var så fortjent, så det er, jeg kan ikke sige det mere. Jamen, de ødelagde simpelthen mit bord. Hvordan kan de være så dumme? Fordi de lader mig. De lader mig? Mm. Din er ikke sådan, som det er mega sandt. Er det det også? Nej, det du er virkelig ikke sådan. Er det faktisk? Du kender mig. For godt? Du kender mig godt. Du kender mig faktisk kun lidt. Okay, hvordan ved du det? Jeg ved dig. Hva? Jeg ved dig. Jeg ved dig. Jeg du... kender dig ikke. Jeg ved dig. Jamen du har... Vi har mødt hinanden 1000 gange i skolen, og så kender du mig ikke, eller hvad? Nej. Hey, der hvor du mobber mig igen. Okay, så det tager du som mobning. Ja, det gør jeg faktisk, Malte. Okay. Præcis. Super. Jeg kan ikke engang være mere enig. Ja. Fantastisk. Jeg er nemlig fantastisk, Malte. Nej, du er ikke fantastisk. Det har jeg fundet af. Og hvornår fandt du af det? Jo, hvornår fandt du af det? Hvad? Så du siger det der... Jeg skal høre noget, Malte. Så det er hemmeligt, eller hvad? Mm. Vil du åbne lige en kiste? Det ved jeg da også er hemmeligt. Silas er allerede gang med at hugge diamanter. For diamanter? Det er møffel. Det er ting, for diamanter, Malte. Det er blot. Jeg kalder det for diamanter. Og du kan lave armor og tools ud af det. Vidste du ikke det? Nej. Det er ikke engang nyt. Nå, de er blå til. Ja, blå sten. Jeg troede, de var grønne. Det er emeralder. Eller det er det så ikke, men det er tænkt sig det samme. Nu ser du, at du er mega dum. Vil du spise lidt brød? Og spise faktisk et æble. Jeg har set forskel på et æble og et brød. Nej, jeg sagde, jeg spiser lidt brød. Nej, jeg spiser lidt. Det er fordi, jeg havde hellere lyst godt til et nok æble. Dum. Jamen, jeg havde hellere lyst til et æble, jo. Nej, du havde ikke. What, jeg ødelagde en stor sten, før jeg ødelagde et lille stykke kul. Du er så dum. Hvordan kan det være dumt? Jeg ved da ikke, hvorfor du gør sådan det. Nej, lige meget. Du er ikke smart. Hvorfor bruger jeg ikke mit svær, mand? Hvad kan I gøre? Hvad kan I gøre? I kan ikke gøre noget. Ja, det var det, jeg tænkte. Det var lige det, jeg tænkte mig. Hva? Godt nok dumt. Jamen, det er det eneste, du kan sige, hva'? Ja, godt nok dumt. Hold op, sig lad os så få power-up, så det hele, du. Jeg fik dit Dracula. Hvad? Ja, men jeg bliver allerede nært igen, men det er godt nok dumt. Der er sådan en ting, der sidder og ødelægger alt ting for mig. What? Hvad det, der er ulve efter mig? What the? Jeg dør med dig. What? Oh. Og vi slapper lidt. Kæmpe kæmpe. Og jeg kan ikke lide ulve. Jeg har fået en bunde. Bunde? Ah! Hvor er du der bunde? Jamen, de er dræbt. Ah. Nå. Hvorfor er det kan du ikke, hva'? Det kan du ikke, hva'? Du kan intet, mand. Du kan intet. Okay, du... Nej, så den bliver... Nej, hvor kan du, hva'? Hvor kan du lidt, hva'? Nej, du kan jo intet, hva'? Du kan virkelig ikke. Nej. Jo. Hvad var det dumme, hvad var det dumme? Sindssygt. Au! Ja. Jeg ved godt, sådan han er hård med det. What, gå nu væk med dig, mand. Nå, det er fordi, jeg startede en balle, hva'? Hvad? Hvad? Hvad, kvinde? Kør simpelthen, du, hva'? Bare læg jer. Skal de ligge? Hvorfor skal de ligge så? Fordi de kan, derfor skal de. Giver meget bedre mening. Liv giver ikke mening. Jeg synes, det giver meget god mening. Synes jeg ikke. Yes, jeg har fundet min ovn. Ja, hvor er du dum? Når jeg finder dig, så får du tøv. Fordi... Hvorfor løb du også væk fra mig? Hvorfor løb du væk fra mig? Du løb væk fra mig.
mig, der stod og byggede en ovn, så løber du bare væk. Jeg så den meget magisk. Silas, hvor langt er du nået? Jeg er nået mega kort. Hvor rart. Eller det der, jeg kalder det for, mand. Du dør. Du. Ja, det gør jeg. Det er jeg godt nok ikke tæt på. Jeg håber stadig, du dør. Hvor er det vigtigt. Og jeg vandt. Så har du æder med at tage tingene herfra, når det bliver rigtig muskur. Du er altid sur. Selv på dig. Selv på dig, hva'? Ja, mand. Er det ikke en god lyd? Jeg skal finde det der møgetræ. Overgør nu det? Ja. Yes, mand. Jeg har det hele. Det var dumt. Hvad sagde du? Nej, hvor dumt. Fedt. Ja. Mega fedt. Det var også. Det er mega fedt. Dit liv er ikke så fedt. Jeg også synes, det er mega fedt. Ikke dit liv. Jo, det synes jeg er mega fedt. Det gør du godt, eller ikke? Det er det sagt, jeg gør. Men det synes jeg ikke, du gør. Det gør jeg. Jeg synes, det er fedt. Ja, du gør. Jo. Nej. Jo. Nu mobber du igen. Nu mobber du. Jeg siger bare sandheden. Ja, du gør. Det er da mega fedt. Så man lurer mig lige op i ansigtet. Men jeg står ikke lige op ved dit ansigt. Så du sidder lige op i mit ansigt. What? Jeg står lige op i dit ansigt. Det er ikke ret meget mening. Men dit liv giver heller ikke meget mening, Malte. What? Og hvad er det noget med noget at gøre? Jeg har ret meget med noget at gøre. Mit øje klør. Stød du på det? Hvad? Stød du på det? Siger du nu er på den? Stød du på det? Stød nu på det? Jeg sagde, stød du på det? Ikke rigtigt. Jeg har ikke sat på. Og der var du mobber igen. Men alt er bare... Du er stor. Alt det hele vandet er bare mobbning for dig, eller hvad? Ja. Det kommer for dig. Væk, Dave. Nej, han vil aldrig gå væk. Og der er en campaign, der gør meget skade, det kan blive. Hej, der døde du. Hvad er der galt med dig? Ingenting. What? Robin Hood? Jeg får en Robin Hood-hat. Men hvad gør den? Nu kan jeg se, hvad den gør. Silas, prøv at kigge i chatten. Jeg er lige nu, jeg sidder og fighter. Du sidder lige frem og fighter. Ja, jeg sidder jo på min stol, Malte. Nu har jeg den. Nu har jeg den. Nej, ild, Dave. Ej, det er simpelthen ikke orden, vel? Ild! Nej, jeg er ikke med din lille babe. Simpelthen ikke orden. Ej, så er den til, at du kan bukke mig. Til at sige til, når du dør, det bliver meget spændende. Jeg synes ikke, det bliver så spændende. Det synes jeg. Nej. Teknisk set jo. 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 Nej. Tænk det sig jo. Nej. Tænk det sig jo. Giver du op? Nej. Nå, okay. Jeg giver op. Ja. Eller gjorde jeg nu det? Silas. Eller gjorde jeg nu det? Tænk det sig jo. Nej, ikke tænk det. Nej, jeg sagde lige tænk det sig jo, så jeg gav op. Jeg har fået en frø. Frø! Mor. Fordi du siger, jeg lyder så dum. Gør du jo, Malte. Fik en bønne. Det minder mig lidt om dit liv, Silas. Altså, mit liv minder mig om, at du ikke bliver lige så hurtigt sulten. Nej, om en bønne. Nå, ja, det giver bare med. Det giver meget bedre mening. What? Så er det for noget godt. Jeg har også mega gode ting. Fandt de 32 coins i en kiste. Ej, men det er jo ingenting. Det er en gravko. Forhold til hvad jeg har, mand. Den er god. Jeg har faktisk mega meget... Doser. Jeg har faktisk mega meget mad. Jeg har to bøger. Hvad skete der lige, Silas? Hvad skete der, du døde? Er jeg død? Jeg er ikke død nu. Jeg kan snakke. Ja, jeg kan du er ret død. Du får altså en kæmpe statue. Hvorfor spørger du mig om det? En af en, der går på toilet. Det ligner ben. Det ligner... Hvad var det, du skulle tage at sige? Du skulle tage at sige, det ligner en, der går på toilet. Det var ikke det, jeg skulle tage at sige, Malte. Jeg vil ikke dø. Se lige i chatten. Det var det vigtigt. Hvad? Der er kommet nogle monster nu hos mig. Og så kommer der en monster. Så kommer der en monster nu også, siger du. Nu, der dør. Der dør. Jeg vil ikke dø, Malte. Jeg håber, du dør. Du gør ikke. Hold op, de er nemme. Ja, der har jeg ikke mod ekstremt mange. Jeg er faktisk næsten ikke imod nogen. Nemt. Og jeg overlevede. Nej, hvor øv. Ærgerligt. Nå, nu ved jeg, hvad det er. Hvad for noget? En person med en ting. What? En person med en ting? Det skulle jeg ikke have trykket på. Hvad har du lavet? Hvad var det, du gjorde? Silas, så du chatten, du summede en big chunk. Hvad var det, du seriøst gjorde?
Bare sådan en statue, og så trykker jeg bare på den, og så kommer han der. Må jeg også prøve, må jeg også prøve det? Ja, men... Længe du kommer og hjælper mig, så... Jeg kan høre sten. Jeg ved hvorfor. Men de er mega lavt. Au. Sten er bare meget langt væk, tror jeg. Jeg dør. Allerede? Ja, man. Jeg har alt for meget mad. Der healer det hele. Jeg har stort set ikke noget mad. Nej, gå nu væk. Jeg kan virkelig meget høre den. Det lyder sjovt. Det er det. Kommer til dig og sætter på. Åh, jeg kan se ham. Jeg vil gerne dræbe ham. Han er godt nok syg i hovedet. Jeg ender mig lidt om dig. Åh, der døde du. Skal jeg bare sige, vi ses? Nej, han kommer hjem. Nej, han kommer efter mig. Åh, sejse. Han er meget med det nu. Jeg kan ikke redde dig først om nogle sekunder. Wow, han kommer mig. Om 4, 3 sekunder, 2, 1 sekund kan jeg redde dig. Åh, jeg kan ikke engang redde dig nu. Nej, jeg skal holde inden. Jeg synes ikke. Kom nu! Ej, alle mine ting. Åh, nej, han kommer efter mig. Mega meget. Jeg lukker ham væk med alt det. Der kommer ikke væk. Jeg dræber ham, mand. Jeg er psykopat. Sur på ham. Åh, jeg skal lige løbe væk nu, fordi nu laver han det der træk på mig. Holy moly, han er i tanden. Ved du, hvordan jeg har det, når du ender her? Stop, hvorfor er hitboxen så syg i hovedet på ham? Hvorfor ikke? Han er blevet sværere at kæmpe mod. Jeg ved ikke, hvor mit armor er. Ej, nu kommer der også monstre i hende. Så ellers du skulle aldrig have summon ham. Hvor er verden for kudde for? Wow. Spil lige nogle par æbler, du. Der var nogen af mine ting. Det er kul, næste det er kul. Laver lige noget mad. Jeg laver mad lige ved siden af bossen. Ja. Og ja, han er også syge pæt. Jeg så bare lige for at du ved det. Okay, fedt. Hej. Er der en ul? Jeg kan ikke lide ulen. Åh! Yes! Nej, Silas, du må ikke tage det. Hvor du? Nå, det er ikke dig. What? Dør, Malte. Ja, du gør. Hold op, de syge hoveder kan flytte jer. Ej. Så går du nu væk. Ej, du dør ikke. Jeg er død. Nå, på den måde. Og jeg løber lige herop. Du dør også bare hele tiden, hva'? Det er også lidt svært, når der er sådan ekstremt mange sten. Og jeg kan ikke være vagt der nu. Og ulve og kæreste uga buga mænd og sådan noget. Plus nogle gates. Plus jeg manglede mine bukser. Jeg fandt først min chestplate, der er døde. One shot om du. Lige nu er ikke ret meget one shot det der Malte. Jeg har mistet min buffer. Dem har jeg, tror jeg. Okay, mig dem. Dem har jeg ikke engang. Hvad sagde du? At ja. What, der er en boss? Det er to bosser. Der er to bosser. What, de sjove? What? De løber det hele. De kaster svære efter mig. What? Så kom væk, væk. Hvad var det der for et angreb i den her? Årh! Nej, det er ikke sjovt! Hvad
Jeg er væk fra mig. Er det ikke kun... Det er ikke dig, der er en god her. Nej, kom nu væk, når du syger ud! Hvor er nu ligger træer? Nu ligger træer. Hvad er det der for nogle monstre? What the fuck, man kan bakke mig! Hvad betyder det, Malte? Skal du væk med dig? Ah! Brændt! Det er sjovt. Skal du væk med dig? What? Det er sjovt rode! Oh, ja, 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 ja. Det er ikke sjovt. Hvor de styrer rode? What? Okay, jeg troede ikke, den her opdatering var så syv hovedet, Silas. Oh! One shot! One shot, hvor med det? Jeg skal ikke dø. Kom on, det kommer efter mig til det. Jeg vil bare spille vibe om 100 sekunder. What? Jo, de er alt for what? What? Du lægger træerne her. Hvorfor dræb mig? Så lægger de træerne og det hele er stenene. De er dårlige for klimaet. Er du sindssyg, ja? Jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre for at dræbe dem. Ej, det var en god skade. Var det faktisk? Du skadet helt tusind. Okay. Oh, syg hoved! Jeg har flygtet. Hvad er det? Jeg kan ikke lide dem. De syge hovedet. Spawner ind til. Nej. Vi kan snakke om det. Og det har spillet blevet 1000 gange sværere. Yep. Yes, jeg har fået vinger. Alle de vingerne er faktisk det allerførste, jeg hovedet fik i spillet, men jeg aner ikke, hvad jeg fik ud af. De er så jove! Kom nu væk med mig! Hvad gør den her? Nå, det er bare Daves. Det er nej, ikke så gode ting at gøre det, Malte, når du kæmper mod de der. Se nu, du kommer efter mig! Jeg håber, du dør. Hvor er du? Jeg er jo død, Malte, for længe siden. Jamen, det er mega svært at finde den, der er det. Ja. Har jeg endelig flygtet? Nej, de kommer der! Og Malte, der er en rigtig god statue. Tryk på den. Nej, jamen, så kommer der en bink. Nej, den skal jeg ikke klikke på. Jeg ved godt, hvad den... Det er den der goblin, jo. Ja! Yeah. Nej, det er... Prøv at det er tryk grunk. På den. Det er grunk. Prøv at tryk på den, Malte. Grunk, gå nu væk. Åh, jeg skal... Ja, det er over, Malte. Jeg kan da ikke blive ved, man løber ikke. Dem er de jo fuldkommen syge i hovedet. Jamen de er endnu mere syge i hovedet end jeg. Jeg ved ikke, hvordan det er muligt. Ja, det ved jeg godt nok heller ikke. De der sten, de redder dig med alt det. Nej, men når de kæmpede for mig. Gå nu væk med jer. Det er faktisk bedst at kæmpe mod mine skummer. Du er tilbage. Jeg
Krøllerød! Nej, hvor er de syge hoved? Jeg nåede ikke at gøre noget. Jeg nåede at tage nogle ting op, som døde jeg lige før. Jeg så det. Linders, vi kan da ikke overleve 100 dage. Nej. Det var også en dum idé, Malte. Jeg hugger 3. Lalalala. Jeg løber. Lalalala. Ja, jeg hugger lige 3. Lalalala. Malte, byg dig op. Det er det, jeg prøver på, om jeg skal have 3 til dig. Jeg havde ikke engang skabt 3, jeg havde over 2 stacks. Mange er der egentlig af dem. Glæder dig til, når der kommer flere, Malte. Nej. Tak for træet. Vi hugger træerne for dig, Malte. Det er en dejlig ting, ikke også? Ja. Hvad er det for en økse, du har? Det er mandøkse, eller med fald. Hvorfor skulle de også spawne? Hvad er det overhovedet for nogle blokke? Malte, når du ser blok, der kan du lige spise mig for nogle gær. Ja. Åh, de skader jo sygt. Kan de bare gå væk med sig? Ej, kan jeg ikke bare få lov til at bygge? Jeg bygger bare. Nej, Dave! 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 Dave ville lade det for dig. Ja, jeg kunne have overlevet det der, men så kommer Dave og skulle have væk det. Har jeg flygtet? Men jeg tror, jeg flygtet. Jeg flygtet. Du redde mig så? Ja. Eller de er så stadig, men lige nu lader de efter mig, så det var fantastisk. Så nu kan du endelig flygte fra ting, det er jeg faktisk mega glad for, fordi ellers så havde jeg været mega på spanden. Jeg ved ikke, hvor mine ting er. Silas, jeg har tænkt til dig, så ved du, vi flygter bare lige herop, hvis du mener. Okay. Åh, Silas, du skal skynde dig herop. Kom igen! Sådan der. Det vil sige, hvis broen går i stykker, så har vi den der crafting table. Skal vi lidt højere op? Jeg tager ikke chancen. Det gør jeg. Oj! Nej, vi crafting table! Åh oh, nej, han har fikset buggen, Silas. Så nu forsvinder crafting table faktisk. Nej, hvordan ikke kunne han gøre det imod os? Se, det står dumt. Det giver jeg bedre. Ej, igen. Giver de der nogensinde op? Jeg dør aldrig. Jeg dør. Og jeg må nu også dræbe dem nu på et tidspunkt, fordi jeg er der sådan over, jeg har altså ikke været det her spørgsmål. Har jeg ikke nogen bukser? Jeg har bukser! Jeg har ikke nogen bukser. Hvor skal de også lige være efter mig? Ej, der spawnede ved mig! Jeg dør! Det er allerede dag 8. Du siger til mig, at det her det er dag 8.
Oh nein, Gott, oh Gott. Oh nein, nur die F. Mai! Die F. Mai! Andere! Okay, auch hol Gunner. Ja, ja, nee, Dead End. Oh ja, Purple noch. Splitting. Daut schräg, weil dann werden sich gar kein Modem. Wenn mir die Sturm mal lang weg, da. Du kriegst aber. Er war da einfach rund. Nein, nein, nein! Nein! Der Gore spawnt, aber Monster, oh Monster, verwehrt, ey. Wer hat dann die Kommutzei stecken, oder? Ich gehe so mange Monster auf, dass man hochmulst, dann liest vorne die Spawnlinie zu dir. Oh ja, war die Schuhe hoch. Dein Gott und okay, dein Gott Hammer und immer weggegangen. Oh, da war die! Ich glaube, Lieder betreiben, Alter. Ja, kein Kopf abbetreut. Er glüht nicht. Ich bin Lieder, aber ich konnte nicht haben. What? Ja Gott, ein Ding, gell? Den. Na, er trappt am nächsten. Er würde. Du hast mega Chatpot. Ja, wirklich nicht, der Spindling nur Silas. Und mein Dicker irgendwie, wie ich mal von uns stehen, der. Ich hab wirklich nicht der Herr Silas. Jo, du kannst. Jetzt passt mein Melting. Mulet. Du weg, Melo! Ich wirklich, ich bin die. Ja, du rein, mein Melo. Du bist reich. Ich werde die Bahn halt lustig, einen Kopf Kaffee, Junge. Ich hab die Karte, das steht hier mit dir mal. Kelleck, Oh. Du mir jetzt immer teilt. Ich sehe, dass du was schauen würdest, wie du da hast. Ute.